Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. Så i dag, der er det mandag den 17. februar 2025. Altså, hvad sker der for, at jeg føler, at januar var virkelig lang? Altså sådan virkelig lang, hvor man var sådan, ja, nu har det vist også været januar. Og så kommer vi ind i februar, og så puff, nu er vi bare allerede ved den 17. februar. Og så er det bare marts, og så har jeg fødselsdag, og så skal jeg ud og rejse, og så what? Nå, men jeg tænker egentlig, at jeg tager vloggen med her min mandag og tirsdag, og jeg tror, jeg laver det sådan lidt som en what I eat in 2 days, men det bliver også bare en vlog. Det er bare for at komme med lidt andet også. Så det er mandag i dag, og klokken den er lige nu 8:30. Jeg valgte ikke at tage fitness i dag, og derfor så sov jeg til klokken 8, fordi jeg er så i min krop. Nu skal I lige høre det vildeste, fordi lørdag aften spurgte Skjold mig, om jeg ville med op i fitness, og altså du ved, lørdag aften, vi var sådan lidt trætte, lå i sofaen og sådan noget, klokken var 20, og så var jeg bare sådan, okay. Og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg prøver at løbe lidt på løbebund, og jeg havde sådan sagt til mig selv, okay, jeg kan godt prøve at løbe 5 kilometer. Så ender det med, at jeg bare løber, altså non-stop i den der time, som man kan løbe på løbebåndet, før det så sådan stopper af sig selv. Så i en time non-stop, der løb jeg. Det har jeg faktisk aldrig gjort før. Altså jeg har aldrig løbet sådan uden at stoppe, og jeg ved også godt, det er nemmere at løbe på løbebånd, end sådan ude i den virkelige verden. Men stadigvæk, altså det var virkelig hårdt. Og på den der time, der løb jeg 8,6 kilometer. Så sådan, det er jo næsten 9 kilometer. Altså, som er næsten 10 kilometer. Det synes jeg bare var virkelig vildt. Men jeg kan virkelig godt mærke i min krop. Jeg kan mærke det i mine ben, i min ryg, i min mave. Altså sådan, wow, jeg er smadret. Men i dag, der skal jeg lidt forskelligt. Jeg skal ind på kontoret, og så skal jeg også til et møde og til et event. Så det er det, der skal ske i dag. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med dagen. Det er virkelig koldt de her dage. Det er sådan der minus 5 grader lige nu, og der ligger også sne stadigvæk. Sådan, det er ikke smeltet. Det er også lidt hyggeligt. Men jeg ved, altså kan man vitterligt godt cykle så? Jeg skal virkelig lige passe på, når jeg cykler, fordi jeg føler, at det kunne være ret glat. Noget, som jeg er begyndt på at gøre lige når jeg står op, det er at tage et helt glas vand med noget citron i. Så jeg har lige gemt lidt citron her. Det har jeg bare set ret mange gøre. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad det skulle være godt for, men ja. Jeg tror også, det er lige så meget det der med, at man får et stort glas vand som det første, når man står op. Det er koldt. Done. Prøv at se vores frugtkog. Jeg har bare handlet ind med sådan avocadoer og mega lækre kiwis og en banan. Og lidt, den her er nok lidt sløv efterhånden med lidt citron. Og til morgenmad i dag, der har jeg simpelthen lavet min overnight oats, som I nok har set før her på kanalen. Jeg har også vist før her på YouTube, hvordan det er, jeg laver den, men jeg har faktisk her for nylig lavet en reel ind på min Instagram, hvor jeg også viser det. Så hvis det er, kan I hoppe ind på min Instagram, Louise Madsen, og finde den der reel, hvor jeg viser det. Hvis I også kunne tænke jer at lave den, den er bare så lækker. Den ser sådan her ud, og så smager den vitterligt bare af dessert. Den her, den bliver så lidt vandet, fordi jeg kom til at tage lidt for meget havremælk i, men det smager stadig virkelig godt. Ja, den bliver lidt for vandet den her gang, men sådan er det nogle gange. Men den smager stadig mega godt. Og altid, mens jeg ser morgenmad, så sidder jeg og ser lidt YouTube. Det synes jeg bare er virkelig hyggeligt. Nå, jeg har fået spist, og så min morgenrutine, det er altid, at jeg lige skal tømme opvaskemaskinen. Så det skal jeg lige nu, fordi den har stået her hen over natten. Og så skal jeg lige sætte den nye i opvaskemaskinen. Og så er jeg lige tændt ovnen, fordi at jeg skal også lige lave min frokost til i dag. Jeg tænker nemlig, at jeg tager en madpakke med på kontoret. Og så er jeg i gang med at høre det her på Podimo. Jeg hører altid noget, imens jeg laver ting. Teste af, måske det virker, måske. Ja, men også fordi... Jeg fik lige børstet mine tænder og krøllet mit hår lidt, og så er jeg lige hoppet i et outfit. Jeg havde lidt en idé om, at jeg godt ville prøve noget med nogle blå jeans. Det har jeg faktisk ikke særlig tit på. Og så en skjorte og så en sweater udover, så nu har jeg gjort sådan her. Det føler jeg godt kan noget. Det er sådan meget sødt. Og så tog jeg lige kraven op over her. Det føler jeg også gjorde et eller andet. Så har jeg fået lagt min makeup for i dag. Tada! Jeg har lige taget en bagel ind i ovnen, fordi at jeg tænker, at jeg vil lave mig selv en bagel til frokost, som jeg lige kan have med. Det er altid rart lige at have madpakke med, fordi så skal man ikke stå og købe det og sådan noget. Jeg skal faktisk også lige finde nogle ting og pakke dem, fordi jeg har solgt noget på Theis, og jeg har solgt noget på min Instagram. Jeg har nemlig solgt den her virkelig flotte Balenciaga-taske. Den her, fordi jeg købte den, og jeg har synes ikke brugt den i 2 år. Altså, den er så flot. Den ser sådan her ud. Men så tænkte jeg bare, hvis jeg ikke har brugt den i 2 år, så ved jeg heller ikke sådan lige, hvor meget jeg kommer til at bruge den. Så nu er der en anden Peter for gavn af den. Så den skal jeg også lige pakke ned. Her i lørdags, der bagte jeg faktisk mine egne bagels, fordi jeg havde set en opskrift, som Mia Rasmussen havde lagt på sin
TikTok, hvor der kun var 3 ingredienser i. Så de var lavet på græsk yoghurt, hvilket også vil sige, at de havde lidt mere sådan protein i sig og sådan noget. Jeg kan lige sætte et billede ind af dem her, men dem har jeg så ikke længere, fordi min kæreste var obsessed med dem og spiste simpelthen dem alle sammen. Så nu står jeg 2 dage efter og har så ikke nogen af de bagels, men jeg bestilte en omgang bagels med fra HelloFresh, så jeg fik 2 stykker her. Det er sådan en normal sesam bagel, og den ene, den er lige inde i ovnen. Så nu bruger jeg altså bare den. Det er også lækkert. Og jeg elsker en bagel med noget Philadelphia ost, noget rød laks og lidt blandet salat. Der er altså ikke noget, der slår sådan en her bagel. Ej, hvor lækkert. Mums! Ej, det dufter så godt. Det skal lige køle lidt af. Så jeg smører lige et lag af det her Philadelphia Light på begge sider. Og så skal vi lige have lidt laks på. Jeg har ikke så meget laks, så det bliver lige det sidste, jeg har her. Så tager jeg lige lidt salt på, og lige lidt salat i for at give lidt crisp. Så har jeg en lækker frokostbagel. Mums. Jeg pakker det lige ind, og så pakker jeg også lige 2 kiwier, fordi jeg mums. Så det er min madpakke for i dag. Så har jeg pakket min taske, og nu er jeg egentlig bare klar til at komme ind på kontoret. Jeg fik også lige pakket de der 3 pakker, som jeg lige skal sende, så dem skal jeg lige sende på vej til kontoret. Så ja, nu er vi ellers bare klar. Så er jeg kommet ind på kontoret. Hej, det er klip, der findes så mange gange med mig. Jeg føler også, at jeg har fået déjà vu i alle mine videoer nu. Jeg er sådan, Ali er her. Men klokken den er 20 minutter i 11, og jeg har lige fået sat mig. Jeg fik sendt de der pakker, jeg skulle. Så nu er det ude af verden, og det som der står på min to-do i dag, det er, at jeg skal redigere en vlog, og lige sådan nogle små andre ting. Det gør ikke noget. Hvad laver du? Jeg sidder og forbereder noget content, jeg skal have skudt i den her uge. Så jeg skal finde noget i sådan lokationer og outfits og sådan det der var. Ja. Spændende. Klokken den er lige blevet 12, og Ollie hun smutter hjem af nu. Og så ses vi jo senere. Ja, fordi vi skal faktisk til event klokken 15 med noget koreansk beauty skincare. Det bliver lidt spændende. Meget spændende. Så, og der er drinks and desserts. Lækkert. Dessert. Det kan vi jo godt lide. Ja, det kan vi godt. Jeg sidder egentlig bare og redigerer. Jeg er sådan cirka halvvejs i min blog, så det er faktisk ret nice. Du er effektiv. Ja, altså redigeret om 9 minutter. Ej, du er hurtig. Altså sådan redigeret, ikke? Jo, det synes jeg er hurtigt. Ja. Tak. Jeg har fået redigeret min vlog, så nu skal jeg faktisk bare se den færdig, og skal lige til at hamre min frokost. Så jeg har lige stillet den klar her. Sådan en rigtig madkasse. Jeg har glædet mig til den her. Skal lige smage. Virkelig god. Jeg skal til et møde. Altså jeg tror seriøst lige, mine høretelefoner de går i stykker, fordi at de blinker på sådan en underlig måde, og jeg kan hverken slukke dem, eller tænde dem, eller tilkoble dem til noget. Så ja, det er virkelig irriterende. Men nu vil jeg cykle til møde, og der skal jeg nok også have mig en kaffe latte. Og så skal jeg faktisk direkte videre til event efter. Så jeg vil bare hoppe ned på cyklen. Så har jeg været til møde, og klokken den er lige nu 14:48. Det passer så perfekt med, at jeg skal til event her klokken 15. Så der vil jeg egentlig bare cykle hen nu. Det er ved Nordhavn, så det tager mig 10 minutter at cykle. Der er virkelig flot. Altså, der ligger bare sne overalt. Det var sådan helt sjovt at se København på den her måde, fordi det er alligevel ret sjældent, at der er så meget sne. Man kan måske ikke se det så godt, men det er virkelig flot. Og på alle græsplæner, så ligger der bare helt vildt meget sne. Okay, I kunne bare overhovedet ikke fornemme det der. Men det er virkelig flot. Så nu vil jeg cykle til event på Nordhavn. Ved Nordhavn. I Nordhavn. I don't know. Klokken den er
er nu 16:35, og jeg er lige kommet hjem. Olivia var der også, så det var mega hyggeligt. Og da vi skulle hjem, sådan, jeg gad bare ikke cykle, fordi det var så koldt. Og der er alligevel ret langt derude, sådan helt ude ved Nordhavn. Jeg tænkte, at jeg bare ville tage S-toget sammen med Olivia med min cykel. Og så kommer vi op til S-toget, og det var bare virkelig svært at få min cykel derop, og det var bare totalt besværligt. Og jeg kunne ikke finde min kort, og jeg står der i min taske, og hvor fanden er min kortholder? Finder ud af, at jeg ikke har taget min kortholder med. Den ligger åbenbart herhjemme, så jeg er sådan, shit, toget kommer om 1 minut. Jeg må købe en billet, fordi det gør jeg virkelig altid. Toget kommer, find cykelvognen, ind med cyklen, tung cykel, ind i vognen, find plads, myldretid. Kan bare se 2 kontrollører nærme sig, og jeg sådan går lidt i panik og sådan vil bare gerne swipe. Prøver at swipe billetten, så den går igennem. Og så kommer der sådan noget, prøv igen, fejl og sådan noget. Og jeg sådan står der og begynder bare at svede ned ad ryggen, og altså alt er bare sådan, nej. Og han kommer så hen til mig, og så siger jeg sådan, prøv, jeg ved godt, at man skal købe en billet, inden man stiger på toget, men toget kom, og jeg løb ind i toget, og jeg står i gang med at prøve at swipe den, og du kan selv spørge hende der og peger sådan på Olivia. Men han var heldigvis meget sød, men sådan, jeg var sådan lidt, jeg ved ikke, om du om lidt giver mig en bøde og siger, giv mig dit CPR-nummer-agtigt. Men så er det bare sådan noget med, at appen har gjort det sådan, at når toget kører, så kan man ikke swipe. Han var heldigvis så sød. Da toget så stoppede på næste station, så gav han mig tid til, at jeg kunne swipe. Men galt, det var besværligt, jeg kunne slippe. Man skulle også, fordi man skal sådan trykke på alt muligt, ja, godkendt, det var ikke bare lige. Og jeg har altid mit rejsekort på mig, og tjekker seriøst altid ind. Og jeg skal lige sætte den der rejsekort-app op, hvis noget her sker. Ja, så det var lige lidt kaos, og jeg blev sådan lige lidt puha. Altså, hvis jeg havde fået en bøde på den her, så havde jeg begyndt at skrige eller et eller andet. Altså, det kunne jeg virkelig ikke overskue, også fordi jeg har bare fået bøder før i sådan nogle her situationer. Altså sådan noget, hvor at jeg ikke fortjente en bøde-agtig. Så ja, det er bare... Ja, det kunne jeg simpelthen ikke overskue. Det skete heldigvis ikke, så ja. Det er jo en what I eat in a day. Lige nu, jeg er virkelig sulten. Altså sådan, den der eftermiddags sult har virkelig ramt mig, og den rammer mig sådan virkelig brutalt, hvor jeg bare har brug for nogle kulhydrater-agtigt. Så jeg tror lige, jeg rister mig et stykke rugbrød. Det var egentlig meningen, at jeg bare skulle have været hjemme i aften og lave mad, og så til håndbold. Men Sille, hun skrev ind i gruppen og spurgte, om der var nogen, der havde lyst til at komme hjem til hende, fordi hun var alene hjemme, hendes kæreste var ikke hjemme. Og så skrev Sara, at hun gerne ville, og så tænkte jeg bare, ved du hvad, det er lang tid siden, jeg har set dem, og jeg ville sygt gerne hjem til Sille og spise lækkert mad. Så det sagde jeg simpelthen ja til. Jeg aflyste håndbold og sagde, at jeg kom hjem til Sille også. Så planen er den, at jeg skal hjem til Sille i dag. Og så tror jeg, vi laver noget hjemmelavet pasta. Ja, fordi det var jo egentlig meningen, at jeg ville lave Hello Fresh i aften. I går, der lavede jeg det her. Det var sådan noget American Style Barbecue oksekødspizza. Det smagte seriøst mega godt. Sådan virkelig en lækker søndags aftensmad-agtig. Og så har jeg også den her virkelig også en base. Amerikansk Barbecue Pulled Pork Burger. Altså MUBS. Og den her gyldenstegt gnocchi i tomatsauce. Jeg får faktisk besøg af Katrina i morgen, så jeg tænker måske, at vi skal lave den her i morgen sammen. Det føler jeg også sådan en ret, hun vil elske. Og så skal jeg helt klart også lave den her med skjold, måske i overmorgen eller et eller andet. Men I ved nok godt, hvis I ser mine vlogs, at jeg spiser sygt meget Hello Fresh, og det er også fordi, at jeg har abonneret til dem i, jeg ved ikke hvor mange år efterhånden. Så det er totalt oplagt, at jeg kan sige, at den her video, den er lavet i samarbejde med Hello Fresh, fordi at jeg denne gang også har en rabatkode til jer. Som sagt, elsker jeg Hello Fresh, der er en grund til, at jeg selv har været kunden der i 3 år eller sådan noget efterhånden. Jeg har downloadet deres app, og det er seriøst så nemt derfra. Så kan jeg for eksempel se, hvad jeg har valgt næste uge. Der har jeg valgt nogle af mine livretter, fordi det får man får sådan lidt sådan nogle livretter, når man ved, hvad der nogle gange er på menuen i Hello Fresh. Jeg skal i hvert fald have min chili con carne fra Hello Fresh. Den er så god. Der er spaghetti carbonara, og så en ny ret. Grøn powerpasta og kylling. Lækkert. Skjold og jeg, vi får nemlig 3 måltidskasser hver uge, og vi får leveret hver lørdag. Den passer bare perfekt til os, og det er bare altid lækkert. Og noget af det smarte, det er, at næste levering, det er 1. marts. Og den 2. marts, der holder jeg fødselsdagsbrunch med mine veninder. Så der har jeg lige tilkøbt nogle cookies og sådan en blandet premium frugtpose. Fordi så tænker jeg, at til den der brunch, så kan jeg lave nogle cookies også til sådan desserten. Jeg laver også en kage, og så kan jeg lave sådan frugt. Så jeg har bare bestilt lidt frugt med, fordi det kan man også gøre hver uge. Der er nemlig ikke kun aftensmadsretter, man kan også tilkøbe frokostretter eller frugt, grøntsager, sådan alt muligt. Der er alt muligt lækkert og sådan desserter og sådan noget. Man kan vælge mellem 31 retter, tror jeg det er ved at være op imod. Der er i hvert fald kommet så mange retter til, og det synes så lækkert, det man altid kan vælge. Der er også nogle forskellige kategorier her, for eksempel er der under 650 kalorier, nemt og hurtigt, børnevenligt, vegetarisk og alt sådan noget. Jeg bliver helt sulten af at kigge på det her.
Så ja, mega lækkert. Kan jeg virkelig anbefale det. Altså, jeg er mega glad for det selv. Nu er min rugbrød færdig, så jeg skal lige finde noget at tage på det. Jeg smurte lige en skive med den her kylling og baconsalat. Det smager virkelig godt. Jeg ryster seriøst, fordi jeg er så sulten lige nu. Jeg tager også lige sådan en vingummi her. Det er sådan en Hair and Nail Vitamins. Den ser sådan her ud, og man skal bare tage en om dagen. Og så smager den af raspberry. Mega lækkert. Sådan en lille sweet treat. Klokken den er 20 minutter over 5, og jeg bliver hentet af Sarah nu. Og så kører vi egentlig bare hjem til Sille. Okay, så klokken... Hej sammen! Velkommen tilbage til min kanal! Wow. Så klokken den er lige nu 18, og vi skal til at lave, eller Sille laver pasta til os. Nå, laver du det med dem der? Ja, eller jeg tænker lige, at vi laver nogle ricotta-fyldte tortellini. Ja, og så laver vi Gigi Hadid sauce, ikke? Pasta sauce. Så der er lige nogle rødløg på panden her. Hvorfor? Rødløg og hvidløg. Og så er det, vi lige i gang med at koge noget vand her. Sille elsker det her, hun kan godt spise det rent. Ja, og ved du, hvem der også kan det? Nej! Tomatpuré smager virkelig godt. Ja. Nej, det der er ikke en skal. Det der er ikke en skal. Det er så rigtig nordligt. Det er fordi Sille lige har været i Aalborg. Hvorfor gør den det? Det er fordi, at det er så koldt udenfor, at jeg lige har skyllet den med varmt vand. Ej, det er lol. Der er virkelig koldt herinde. Så jeg har fået sådan nogle vintersokker på. Med sådan nogle dutter, så man ikke glider. Altså, nu tænder jeg på min meget voldsomme udsugen. Okay. Nu laver jeg lige house-tour. Så det her, det er Silles lejlighed. Man kommer ind her, og så er der stue. Så hyggeligt. Spisestue, fjernsyn, klaver, fordi Sille kan spille klaver. Hvorfor gør lyset det der? Men hun er faktisk rigtig god til det, og kan også godt synge virkelig godt. Og laver musik generelt. Fun fact. Så er der soveværelse. Altså der med altan og tøjskab. Og så er der køkken. Og så herinde er der et toilet. Ja, det ser bare sådan ud. Period. Så har Mrs. Chef lavet mad. Pastaret. Den ser sådan her ud, og så har vi lige revet lidt parmesan til os. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg har den fra. Så er der overhovedet brus i. Det ved jeg ikke. Hygge-vibes. Godmorgen, guys. Så blev det tirsdag den 18. februar 2025, og endnu en dag med helt blå himmel og sol. Jeg får virkelig sommer-vibes, altså selvom det er minus 5 grader, og der ligger sne. Men det er på grund af lysindfaldet, jeg bare føler sådan, ej, hvor er det rart, at det er så lyst, og der kommer sol ind, og ej, det har man bare savnet. Så i dag, der skal jeg ud på et shoot kl. 12. Jeg skal faktisk bare lige sige happy birthday til nogen, og så skal jeg hjem igen. Og så kommer Katrina i aften, hvor vi skal lave lidt lækkert mad sammen, som jeg nævnte i går. Så ja, jeg skal lige ud og have mig lidt morgenmad, så kom egentlig bare med. Hold glas vand. Og i dag tænker jeg, at jeg vil forkæle mig selv med nogle boller. Jeg har nemlig købt dem her på Frost, græske kerneboller. Så jeg har lige tændt min ovn på 190 grader, og vil egentlig bare lige putte den her ind i ovnen. Det kan altså noget med sådan nogle her. Ej, altså jeg tror faktisk, at min livret er boller. Kan det godt det? Min livret, det er boller fra ovnen. Jeg elsker boller. Og pandekager. Også det. Og så tænker jeg også lige, at jeg koger mig et æg, fordi det er også lækkert. Mine boller er færdige, så jeg har lige smurt dem. Jeg har taget lidt smør og pålægtschokolade på, og så har jeg kogt det her æg ved 7,5 minutter, så det står lige og køler ned. Så det er mega lækkert. Ægget, det blev virkelig perfekt. Så bare lidt salt på. Okay, så sagen er nu den, at klokken den er blevet 11:15. Jeg skal faktisk ned på min cykel nu, fordi at jeg skal hen og sige happy birthday i en video. Det er for XSR træningstøjet, og det sagde jeg simpelthen ja til, fordi de bare altid har været så søde med at holde nogle fede events, og ja, så jeg ved ikke, om jeg lige skal sige reklame her, det skal jeg nok. De har nemlig fødselsdag, og så spurgte de, om jeg ville være med i deres birthday video, og det sagde jeg så ja til, så jeg skal cykle ud på Refshaleøen og være med på det her shoot. Jeg ved faktisk ikke lige, hvordan det fungerer. Men siden jeg fik spist morgenmad, der var jeg faktisk også lige nede og hente en pakke, og jeg har fået skudt en kampagne, så sådan, jeg har lige kunne fedte det ind. Det er fordi, jeg kunne ikke finde den der pakke. Jeg kunne ikke finde, altså jeg havde ikke fået en besked om, at det var blevet leveret, så fandt jeg ud af det, og så var jeg sådan, fuck, nu kan jeg nå det. Man må ikke vende. Så det gjorde jeg lige i mellemtiden. Men nu skal jeg egentlig bare hoppe ned på min cykel og cykle mod Refshaleøen, hvor at det her shoot finder sted. Klokken blevet 12:15, og jeg har været på shoot herude til deres birthday video. Det er altid sjovt at være på sådan et sæt. Så ja, nu vil jeg cykle hjem, og inden jeg cykler helt hjem, så vil jeg faktisk også lige tage et smut i Rema for at handle nogle ting ind.
15 sidst i sommer, der var jeg nede og handle ind. Jeg kom faktisk hjem og fik lidt sådan flip, så nu har jeg gjort hele hytten ren. Det var bare fordi, der var blevet så støvet og beskidt. Altså virkelig hurtigt følger for jer. Okay, det var sådan en uge siden, jeg gjorde hovedet rent, men stadigvæk jeg er sådan lidt... Så det kunne jeg simpelthen ikke holde ud. Mit hoved var ved at eksplodere. Jeg var nødt til at få styr på mine omgivelser, før jeg kunne få styr på mit liv. Men jeg tænker egentlig, at jeg godt vil bage nogle bagels. Dem der jeg snakkede om nemlig. Og man skal kun bruge 3 ting til dem. Man skal bruge græsk yoghurt. Så skal man bruge hvedemel og bagepulver. Så jeg tænker lige, at jeg vil få gjort det, selvom det er lidt et projekt. Men nu starter jeg bare. Man skal bruge 450 gram græsk yoghurt, og så skal man egentlig kun bruge 250 gram hvedemel. Men jeg tog altså 350 gram hvedemel lige nu, fordi at sidst så var de så klistrede, at jeg slet ikke kunne arbejde med det. Så nu ser det altså sådan her ud, og jeg tænker lige, at jeg skal have det ud på mit bord, så jeg lige kan ælte dem. Og så er jeg også lige i gang med at koge noget vand, fordi at når man laver bagel, så skal de faktisk lige ned og koge i sådan 1-2 minutter. Ja, I don't know why, men det skal man. Og så tænder jeg lige min ovn på 200 grader. Så har jeg formet mine bagels, der blev lige til 7 styks. Mega lækkert. Så nu skal jeg bare lige have dem herop og koge dem i nogle minutter. Nu skal jeg egentlig bare lige pensle dem med et æg, som jeg har pisket sammen her. Og så topper jeg det lige med sådan en blanding, jeg har blandet. Det var sådan en kerneblanding, jeg fandt i Rema. Og så har jeg lige suppleret med lidt sesam og salt, så de skal sådan ovenpå. Og de skal egentlig bare have 15-20 minutter i ovnen, så jeg starter lige en tid på 15. Og mens mine bagels er i ovnen, så tænker jeg lige, at jeg kan forberede en lille dessert, som man kan gå og snakke af de her dage, men også fordi, at jeg får jo gæst på besøg i aften, Katrina, så kan det være, at vi lige kan få et par stykker af dem. Og det er nemlig dadler. Så jeg har været i Rema og finde dem her, og jeg synes uden tvivl, det her det er de bedste dadler af dem. Jeg har aldrig været til dadler, men de her de smager virkelig, virkelig godt. Og Skjold, som elsker dadler, sagde også, at det var de bedste dadler, han havde smagt i Danmark. Så det siger meget. Så skal man bruge mørk chokolade og peanut butter. By the way, også den bedste peanut butter, den her, den er jo købt i normal. Den ser sådan her ud, og så er det crunchy versionen. Den er seriøst så god. Så det er også kun 3 ingredients dessert. Og det der er med den her, det er jo, at det kan godt være, at der er mange kalorier i, men det er jo faktisk gode råvarer. Så smager det seriøst så godt. Det smager lidt af Snickers, så hvis I godt kan lide det, så er det, altså, jeg kan slet ikke forklare. Det her, det er den bedste dessert. Altså, jeg er blevet obsessed med den. Så jeg tager egentlig bare alle dadlerne, og så skærer jeg dem lige over sådan på midten, og tager nøden ud, eller hvad det her, kernen ud. Så har jeg lige lavet en ordentlig portion her, så nu skal der egentlig bare en lille klat peanut butter ind i revnen, som jeg ligesom har skåret på dem her. Dejligt. Ja, det er løgn. Jeg har lige sat dem op i et fad med bagpapir, og jeg er i gang med at smelte noget chokolade i sådan et her. Ups. Jeg er i gang med at smelte mørk chokolade i sådan et vandbad, som så skal over. Og så skal de bare på køl i nogle timer. Og prøv lige at se. Altså, de er blevet meget bedre den her gang, end første gang jeg lavede dem. Wow, de er gode. Jeg tror lige, de skal have 1-2 minutter mere, og så tager jeg dem ud. Se lige, hvor lækkert det ser ud. Altså, mums. Så nu skal de egentlig bare ind på køl. Så. Og nu er de kommet ud af ovnen. Altså, de ser så gode ud. De er også bare sådan rigtig elastiske, hvis I kan se det. Så det er bare perfekt. De her, de er virkelig blevet gode. Nå, men jeg tænker i hvert fald også lige, at jeg skal have mig noget frokost. Jeg har sådan snacket lidt i løbet af dagen, føler jeg. Eller... Jeg har i hvert fald lige lavet mig en tallerken med nogle ting her. Jeg har lige smurt mig 2 majsriskiks, en med peanut butter og en med smør. Og så lavede jeg lige en omgang scrambled eggs og 2 æg. Og så har jeg også lige taget en kiwi og en lækker cherry tomat. Mums! Skjold og Moller er kommet hjem. Og jeg har lige åbnet en lille bagel. Jeg har jo ikke smagt dem endnu, men jeg skal have en i morgen. Prøv lige at se, hvor god den er. Den er sådan rigtig squishy, som en bagel skal være. Den er seriøst blevet perfekt. Mums! Og du har allerede taget en dadel, ikke? Jo. Så tager jeg også en. De er perfekte. Ej, hvor lækkert, seriøst. Taste test. Ej, det er så vildt, hvor meget det smager af Snickers. Så godt. Ej, klart. Jeg har købt de her. Så sådan, der er ingen kalorier i, og det smager fucking godt. De mætter jo så nok heller ikke for meget, men der er fiber i. Ja. Virkelig lækkert. Oster. Mit ostebræt. Folk kan godt lide, at du kommer mere på YouTube, fordi folk synes, det er rart at se sådan lidt mere normal par, der ikke er så gearet op. Sådan, hvad så er det snakker med? Hvad er det? Nej, det må du ikke. Hej venner. Velkommen til Skjolds og Louises univers. Det var stadig
Meget low-key. Prøv lige. Var du filmer? Nej, jeg har slukket. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til den her video. I dag, nu skal vi... Prøv lige at sige det. Jeg kan ikke. Frygt for en filmer. Det kan jeg ikke. Virkelig. Og jeg skal lave den her med Katrina, når hun kommer. Mums. Og nu har jeg fået rabatkoden. I har jo set den i dag, men nu vil jeg bare lige sige det igen. I kan spare op til 959 kroner på 5 af jeres første måltidskasser, og det kan I gøre med min rabatkode Louise959. Der vil også være et direkte link nede i beskrivelsesboksen, og så kan I jo også scanne denne QR-kode for at tilgå det. Så ja, det vil jeg bare lige sige. Og så glæder jeg mig til, at Katrina kommer, så vi kan lave noget lækkert mad. Klokken den er blevet 20 minutter over 6 nu, og Katrina er kommet. Hej! Og vi skal som sagt lave den der ret. Så jeg har lige fundet posen frem med alle ingredienserne, så jeg tænker lige, at jeg liner det op, og så får vi lavet også noget lækkert mad. Så har vi lavet aftensmad. Det ser sådan her ud. Mega lækkert. Mums, så der er til mig og Katrina. Det er det, du er nødt til. Nå, så det er det, jeg er nødt til. Perfekt. For skal vi ikke bare gøre det sammen? Jo. Du kan se her. Det er det der, du er nødt til, ikke? 21. For det var det, der kom ud i dag. Jo, perfekt. Gæt, hvad vi skal. Paradise. Hvor er det der Paradise We Nice kommer fra? Hvorfor det alle synger den? Det er fordi, at der er en, der hedder... Jeg tror, jeg har det fra en gammel sæson, hvor der er en, der hedder Jeanette, der går og synger Paradise. Det er nice. Fordi at Rosa vækker jo også sjov med den sang hver morgen, og jeg har været så forvirret, hvor det kommer. Så nu skal vi se Paradise. Og Katrina, hun manglede at se det afsnit sidste uge. Ja, sidste afsnit sidste uge. Ja, lige præcis. Så nu skal vi se 2. Nå ja, vi skal lige smage. Det ser sindssygt ud. Det ser virkelig godt ud. Og jeg elsker sådan nogle her. Hvordan udtaler du det? Not cheese. Jeg tør aldrig at sige det, for jeg ved, at man siger det rigtigt. Men tør ikke sige det til en italiener. Og skvalder med! Woo! Den har jeg ikke været selv. Nå, jeg har haft besøg af Katrina, det var virkelig hyggeligt. Klokken den er nu blevet 10 minutter i 11. Jeg fik lige gjort rent i køkkenet, og fik lavet mig en portion overnight oats til Maja Skjold til i morgen. Så er det klaret. Og så er jeg faktisk i gang med at se min gamle Tenerife-vlog. Og det er bare virkelig sjovt at se, fordi den her den er fra 2022, det vil sige om en måned, der er den 3 år siden allerede. Og det er bare så sjovt at se, hvordan jeg sådan har ændret mig udseendsmæssigt. Altså, nu ved jeg godt, at jeg har makeup på her, og ikke har makeup på lige nu. Men dengang gik jeg bare med meget mere makeup, og jeg havde kæmpe øjenbryn, så jeg lavede dem virkelig, virkelig mørke og store. Og så havde jeg eyelash extensions på, og så havde jeg også akne dengang, og det var bare sådan, det kunne jeg selvfølgelig ikke gøre for, men det er bare sjovt at se sådan forskel på en eller anden måde. Fordi jeg kan bare godt se, at jeg er blevet en del ældre siden dengang, selvom dengang følte jeg mig jo også rigtig stor, eller hvad man siger, der var jeg jo 20 år, og nu fylder jeg så 23 her i starten af marts. Det er bare lidt sjovt at se, fordi at selvom man tænker, når vi er jo stadig den samme, der har ikke været nogen stor forandring, så sådan, når man ser tilbage på en gammel video, så er jeg bare sådan, wow, jeg kan virkelig godt se, at jeg er blevet 3 år ældre på en eller anden måde. Så det er meget sjovt at se. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her What I Eat in 2 Days. Jeg håber, at I har nydt den, synes den var lidt underholdende. Måske fået noget inspiration til et eller andet, I selv kunne kreere. Det var egentlig ikke, fordi jeg havde gjort vildt meget ud af at lave alt muligt vildt. Men ja, nu fik I lige et indblik i, hvad jeg spiser. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv dadler. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar, og husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!